hola, som man vil sige hernede. Man vinker rigtig meget i Bolivia, så det er vi ved at øve os på. Vi har tidligere vist jer lidt mere af det store åbne område her på stedet. Vi har vist jer mediecenteret, køkken og sådan de åbne arealer. Men der er så også steder som det her, hvor det er, at vi har palmetræer og sådan lidt mere bush-agtige tilstande med specielle dyr og sådan lidt tropeblomster og andre ting. Så jeg kunne godt tænke mig at tage jer lidt med på rundtur i området, så I kan se lidt af naturen. Vi skal også kigge på lidt af de huse på nogle af missionærerne, hvad de bor i hernede. Og så skal vi til allersidst op og kigge på lufthavnen. Kom med en gang. Vi er på vej op ad den her vej, hvor det er, at mange af de her missionærer, der bor hernede i længere tid, de bor i nogle små huse ude i det her område. Og det vi skal se her, det er et eksempel på et hus, som en missionær bor i. Et lille, meget simpelt hus med en lille have til. De går meget ud af hernede, at folk skal have privatliv, selvom at de arbejder på sådan et sted sammen med rigtig mange andre adventister. Men det er altså et lille eksempel på en missionærbolig, og herinde bor faktisk David Gates, som er lederen af hele organisationen. Kom med videre. Nu er vi så kommet op til noget af det, som faktisk var starten til hele organisationen, som bredte sig hurtigt til hele Sydamerika. Og det er blandt andet det, som vi ser herinde bag ved siden af. Det er nogle af de her missionsfly, som er her på stedet. Og historien bagved, det er sådan set, at David Gates startede med at tage til Sydamerika og arbejdede som frivillig læge og hjalp de her mennesker hernede. Men han fandt hurtigt ud af, at mange af de her steder, han skulle ud og hjælpe folk, det tog flere dage at rejse ud til de her små junglelandsbyer. Så han tænkte, det her det kan vi gøre meget hurtigere med fly. Og han var samtidig pilot, så han gik straks i gang med at finde fly. Og nu er det faktisk sådan, at i organisationen er der over 30 piloter, som flyver de her slags små fly ud i junglen for at hjælpe folk. De flyver materialer ud til skoler, de flyver materialer ud til at bygge skoler og kirker, og de flyver missionærer ud, lægehjælp ud og henter folk tilbage til byen til hospitalet, hvis der er brug for akut hjælp. Så de her missionsfly, det er faktisk hjertet af organisationen, som startede det hele, som nu også er blevet til mediecenter og skoler og meget andet hjælp. Lige heromme på den anden side, faktisk af hvor flyene de holder parkeret, der har vi så selve vores landingsbane, som I kan se her. Og solen er ved at gå ned. Solen går jo tidligt ned her i Sydamerika. Men det er altså her flyene de kan lette og lande for at komme her til stationen, hvor de så kommer herind og bliver repareret og fikset og shined op, inden at de skal flyve ud igen ud i junglen. Jeg håber, du har nydt at se med og fået set lidt mere af, hvad der har startet organisationen, og hvor stort stedet egentlig er, og hvor mange forskellige slags ting, der egentlig bliver lavet her på det her sted. Vi er ufatteligt taknemmelige til Gud over, at vi kan være med i det her projekt og være en del af det her store sted for at sprede evangeliet om, at Jesus snart kommer igen og hjælpe den lokale befolkning her i Bolivia på mange forskellige måder. Gud han beder os om at gå ud i verden og dele evangeliet med andre mennesker, og det kan gøres på rigtig mange forskellige måder. Og blandt andet med at hjælpe folk med de her fly, og at som mig og Sandy er en del af at lave tv, som spreder evangeliet til folk her i Bolivia. Jeg håber også, du vil være en del af Guds mission, der hvor du er.